ikke noget? Eller har du ikke noget? Der! Der! Lover du din lille fisk? Nej, det er da. Det er da. Så du ikke den med andene? Det kysser, det står. Ind i hans mund. Ind i hans mund. Ind i hans stores mund. Kom nu, Ella! Så der. Så der. 1, 2, 3. Se her. Se her. Se her. Se her. Han beder ham. Og kønner han, så han kan ikke spise. Kom nu, fiske! Hvem er det, du skal gætte til? Ikke, er det jeg ikke hopper ud? Det kan jeg lige forstå. Nej! Ej, du skal være hurtigere. Kast det ind! Ja! Ja, godt, fisk! Yay! Nu kommer han til! Se, nu er han gerne have det ind i munden. Så kan du bare droppe det ind i hans mund. Kast det ind! Kast det ind så hårdt man kan. Ned! Under vandet! Væk på endene! Derovre, derovre! Kast derovre! Se, den der står derovre! Åh, nu kommer ståren igen! Så kommer anden der bedre. Der skal bare tyre den så hårdt ned i vandet. Okay. Nej. Ej, men ikke lige foran ham, vel? Så selvfølgelig spiser han op. If you put it right in front of him, you can eat it. Ej, det var ikke den der. Jeg går over på den anden side. Jeg har en her. Der er ingen her, siger der. Ingen her. Ellers går han og viser os. Ellers går han og fiske. Kig her, lige her. Lige her, din lille fisk. Det skal så have fået den. Her. Away from the dumps. Yeah. Væk fra enden. Ligesom ind i midten nu. Ind i midten nu. Nu er det enden er væk. Nu er det fisk. Nej. Ind i midten, ikke? Nej. Det var 5 løft. Jeg har 2 her til dig. Later? Yes. We'll come back again in a minute. We'll go in and walk around and then come back. I have to ask that it's yeah, you mean me. Tina can we come to play? Give it in. Hey, there was it. Yeah. Huh? Fish?